Oh, Julia, there it will. En af mine favoritter. Ja, I kan godt gætte, hvad klemmen skal bruges til. Akustisk guitar. Print 27. Det går i den rigtige retning. Lyt. 1, 2, 3, 4. Din tur. 1, 2, 3, 4. Desværre, prøv igen. Så er det din tur. 1, 2, 3, 4. Det er din. Tredje niveau. 1, 2, 3, 4. Fjerde niveau. 1, 2, 3, 4. Hvad du jo? Femte niveau. 1, 2, 3, 4. Så er det din tur. 1, 5. niveau. 1, 2, 3, 4.